Robo. Hej, velkommen til. Som I nok kan se, så er vi rigtig, eller nogle er lidt mere ked af det end os andre. Vi siger det, som det er, men påskehallen har ikke været her i år, nej. Og I hørte det. Bertram er fucking ked af det. Hvert år plejer mig, at Bertram går ud og leder efter påskeæg. Og Bertram, han elsker det. Hvor er det ikke, han elsker det? Og han er ikke kommet i år. Påskehallen er ikke kommet i år. Men det skal ikke udlægge vores humør. Nej, det skal det. For satan. Kom nu. Lad lige være med røven. Men jeg mener. Jeg er verdens bedste storebror. Fuck. Du skal ikke være ked af det. Jeg har simpelthen arrangeret et påskeægløb til dig. Var det vi lavede lige før? Ja. Var det derfor, jeg skulle gå ned i kælderen? Ja, velkommen. Jeg har simpelthen gået og gemt påskeæg i huset og ude i haven. Fordi der er ikke kommet nogen påskehare til dig, Bær. Og jeg ved, hvor meget du elsker påskeharen. Jo, det er ikke sådan noget, jeg fortæller til nogen. Jeg har gemt 5. Ved hvert påskeæg er der en challenge. Når du har fundet et påskeæg, så skal vi to dyste og lave en challenge. Det er altså sådan... Sjov challenge? Ja, jeg griner challenge. Den som taber, vinder et æg, som de må kaste på den anden. Så jeg må bare kaste her på den. Men det gør vi til allersidst, når du har fundet alle æggene. Bertram? Lad påskejagten gå i gang. Det er nu, vi gør det. Ud af led. Kom. Nu skal du ud og finde dine påskeæg. Jeg giver dig kameraet. Afsted! Ja. 3, 2, 1. Led! Kom så! Jeg starter køkkenet. Hvor fuck er det nu, jeg gemt? Kan du komme herover, hvad? Hov! Var der ikke lige et påskeæg her, eller hvad? Var det, men Albert, var det ikke mig, der skulle finde den? Det var sgu da mig, der skulle finde den. Du har simpelthen, du har bare lavet en påskejagt til dig selv. Nej! Sgu det ikke det der? Jo, nu har du fundet første. Hallo, slap mig. Jamen, det skulle sgu da nede. Nu har du simpelthen fundet første. Jeg er nødt til at sige, det var det samme sidste år. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Jeg prøver fandme at redde den her familie, mand! Siger du, find din lorteæg, mand! Så, Bær, nu har du simpelthen fundet første påskeæg. Teknisk set, var det... Ja, okay. Nu skal vi simpelthen lave første challenge. Er du klar til det? Jeg tror, vi gjorde det. Lad os gå ned i stuen! Ja. Første udfordring, Bær. Hvad skal vi gøre? Den, som først tager 5 armbøjninger, vinder. Armbøjninger? Er du klar på det? Du tror, du kan vinde over mig? Ja. Nå ja, det vandt jeg vist. Jeg gør mig umage hver gang, og du gør det der. Ej, du vandt så. Stop nu, du vandt. Okay, Bam, du har vundet 1 æg. Der er 1 point til Bam. Hvad skal jeg så bare hvad? Ej, til sidst. Bam, han kommer til at tabe nu. Han tror, han kan finde ud af det her påskeleg, men det kan han ikke. Ja, det er så mig, der skal finde det nu. Ja, kom, skynd dig. Jamen, Og nu er det her ikke. Kig i min røv. Nej. Ja. Er det herude, sagde du? Her? Måske lige her. Fuck, et lort, det gemmes der. Du fandt det. Challenge-tid, eller hvad? Ja. Det er challenge-tid. Er vi enige om, så blev det alligevel påske. I ringer bare, hvis I mangler en påskehar. Nej, jeg finder challenge'en. Det vil simpelthen... Nej, Albert. Vi skal simpelthen tage sådan et citronglas, og så skal vi se, hvem der bæller det først. Så meget skulle jeg. Hvad er det klar? Spiser du påskeægene, mand? Det må du da ikke. Det er til mig. Jeg elsker fucking påske. 3, 2, 1, nu! Færdig gang! Lad lige være! Yes. Vent, mand, der. Jeg drak mest, så jeg vandt. Bær, ved du hvad? Folk, de skal like videoen ligesom ham herude. Han giver en thumbs up. Ej, Bær! Hvad fuck laver du? Så nu har jeg vundet et æg, så er der stadig 1-1. Hvorfor fandt du? Fordi jeg gjorde det hurtigst. Er det... Jo. Jeg har ikke engang husket, hvor jeg gemte dem. Det var sjovt. Det er sgu da... Er du også gemt i den anden side af haven? Bær! Nej, Abba! Hvad fuck laver du? Jeg kunne ikke styre mig. Du er det påskeferie. Du ødelægger påske. Ja, det er sgu da også hyggeligt, er det ikke, Bær? Det er lidt. Ja! Så er påskeharen gennem påskeæg. Nej. Hvad skal vi nu? Godt, jeg er glad for at spørge, Bær. Nu skal vi til challengen. Hvad laver man til påske? Man triller påskeæg. Det er det, vi skal. Vi lægger et æg her, så får vi et æg hver. Og den, der kommer tættest på, vinder. Meget grineren. Du starter. Bag ved den der. Skal jeg prøve? Ja. Ja, jeg har vundet. Så er det mig. Det var sgu da alt for langt. Så står det hvad? 2-1. Bær vundet. Skal vi ikke indenfor nu? Next, fordi påskeharen har gemt et til æg herude. Eller, jeg har. Ja. Skal jeg løbe rundt? Påskeæg! Påske! Gem
Hej. Jo. Hallo, har du fundet nogen påskeæg? Nej, jeg var ude at løbe en tur. Okay. Det kan man også i påskeferien. Kom så bær. Er der en ikke en påskesang? Det er påskeferie. Hey. Der er emojisangen. Gå ind og hør. Hvad er der? Påskekongerne, kom så. Påskekongerne. 2-1. Vi skal simpelthen. Tag det selfie, lægge op på Instagram. Kom, kom. Den der gør det første vinder. Nej, Coco. Fy. Jamen? Jo, nok. Der er den. Satans! Der er et til påskeæg indenfor. Lad os komme i gang. Kom så, Uro. Kom så. Vindebær! Hvad nu, hvis jeg siger? For satan. Du fandt det! Det var mega stød, de her glas. Nå ja. Du fandt det sidste påskeæg. Fedt. Lige nu, der står der simpelthen. Det står 3-1. Og challengen, vi skal lave nu, Bær. Vi skal klæde hundene ud. Vi skal klæde tre ting på hundene. Vi har klivetøj her. Hey. 2-1 nu. 2. Det er sgu ikke fair. 3. Yes, jeg vandt. Pille. No. Sebastian, stilling, det står simpelthen 3-2. Du skal 2 æg på dig, og jeg skal 3 æg. For satan, mand. Jo, jeg fucking gjorde. Slap af, mand. Sig, jeg vandt. Du vandt. Hov. Ej, hvad laver du? Er du klar, mand? Ikke så hårdt, mand. Der er næge på, mand. Jeg elsker påskeleg. Der er ikke kommet... Nej, Bær. Der er kommet noget på hatten. Ej, lad være. Lad nu være. Ej! Au, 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 au. Knivånden, den rammer ind. Ej! Hvor skal man ikke kaste, hvor det knækker? Det, du rammer samme sted hver gang. Det er lort, det der er for dig påske, ikke? Au, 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 au. Det bløder, mand. Bløder det? Au, det gjorde fucking ondt, og det skal jeg lade være med derhjemme. Og satan, mand. Åh, nu... Nej, nej, nej. Det bløder kraftigt. Fuck. Bløder det? Det bløder lidt. Jeg er også fucking ondt, mand. Tak fordi I så med. Håber I får lavet nogle gode påskeleger derhjemme. Vi siger bare farvel herfra. Vi ses. Vi ses. Hey. Åh, for helvede. Nej, videoen. Kom nu, mand. Du vil se din ryg. Og du er også helt rød.